Yes. Velkommen til endnu en omgang eventyr fra Tyrol. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at hvis man gerne vil være med hver uge, og man gerne vil gøre det lidt nemmere for sig selv, så er der en abonner-knap hernede under. I hvert fald på YouTube. Den sidste uge her, den er egentlig mest gået med arbejde. Og det giver sgu lidt dårlig samvittighed, når vi egentlig flytter ned for at spise snitsler og kigge på lækre bjerge osv. Og så sidder man bare inden for at kuglure. Derfor har vi også fra start lavet en regel om, at mindst en gang om ugen, der skal vi altså op i bjergene. Og i den her uge blev det så Nordkette igen, som er det, der ligger tættest på os, og vi egentlig har været nogle gange efterhånden. Men når man så skal afsted, så kan man også lige så godt planlægge noget nyt. Så vi prøver en ny rute den her gang. Jeg tror sgu egentlig, det er den fedeste, jeg har været på indtil videre. The sunlight is burning. Skal vi tage på vores ugenlige bjergtur? Ja. Det skal man nemlig, når man er hernede. Skal man en gang om ugen? Mindst. Man må godt flere gange. Man skal bare en. Nej. Så det gør vi. Vi går opad. Glemt, det er blevet oktober nu. Ja, det har det. Nærmest november faktisk. Ja, det er november lige om lidt. Og det er over 20 grader. Jeg kan altså godt undre mig over, hvordan fanden de lige er blevet enige med sig selv om, at det var et godt sted at bygge sådan en fuldstændig kæmpe stor by. Det var noget med Tremmer. Altså, det var mega nice sted at være, fordi man kontrollerede alle de ting, der kom dernede fra, som skulle over floden. Hvor har du læst det hen? Så kunne man bare få mega mange penge. Så var det noget med en kejser. Maximilian? Kunne Ja. han have heddet det måske? Lige præcis. Og slaget ved Bergisel. Ja. Det var noget med, hvor de dystede i at hoppe på ski. Ja. Og så Maximilian han vandt. Så fik han Østrig. Ej, Tyrol måske. Det er sgu det eneste, man kan vinde ved at stå på ski. Skal vi ikke sige noget sjovere? Jeg synes ikke, du skal tage med. Godt. Into the wild, we are.
ud af en rigtig vej. Det er ikke fordi, der har været helt vildt mange stikveje, vi lige kunne gå ind på. Akselboden. Nedad, tror jeg. Jo, ikke? Hvad sagde du? Det var den, der ikke var åben, nemlig, tænker jeg. Nå. Så må vi være der et eller andet sted. Så skal vi finde herover igen. Og tilbage. Og noget handel. Ja. Fordi der er pisse mange helligdage i dag. Ikke tid til at fare vild. Kan høre os. Hvad har du gjort af din store hvide kat? Så er snart hus, man kommer ind på gårdtur. Det er nærmest en form for skrå Danmark, vi kommer til. Der er træet der væltet der. Det er det også tit i Danmark. Myrtue, danske helvede til. Danske værdier. Det er en hus. Det er nok det der Axel der. Tror ikke det? Den vej skal vi. Der var ingen bjørn her. Nej, det er dejligt. Fint nok, man ikke skal gå og være skide bange for det. Jeg behøver gå og klappe på sengen. Ja. Hey, bjørn! Vi er snart ved at være der. Det er der nogle steder, der er vist er glade for, tror jeg. For eksempel hende deres. Måske også dem der, det ved jeg ikke. I hvert fald længere. De er sådan lidt babelramt.